Hej, så blev det dag nummer 7. I går aftes der kiggede jeg som sædvanligt lige på vejrudsigten, og det lå regnvejr. Jeg fik også et by her i nat. Ikke at det var noget, jeg panikkede over overhovedet. Det var bare sådan noget dryp. Jeg vågnede tidligt i morges, og der var helt tørt, og teltet var tørt. Og så tænkte jeg, nu pakker jeg det helt sammen. Råb og stup. Alt sammen, mens det er tørt. Så det gjorde jeg. Og da klokken var 8, alt var pakket ned. Jeg havde drukket min te. Jeg havde været nede og blive vasket og så videre. Og så begyndte det at regne. Alt mit er tørt. Så nu synes jeg, vi skal til at komme afsted. Ud og opleve noget. Det er derfor, vi er her. Jeg kører så meget som muligt op langs kysten. Jo tættere man kommer på de store byerne, eller på de større byer, jo mindre er sandsynlighed for at kunne finde noget grus. Men jeg fandt noget alligevel. Det grusvej, som du kan se her, det er jo fantastisk. Tæt på fjorden, med bakker og med små søde huse. Altså, det er delt med lækkert. Det er lige præcis sådan noget, jeg kører under for. Det er salten oven på æggemaden. Det er lige præcis det, der gør det sjovt. Jeg tænker, de er mere fornuftige her, end i det andet snapseting. Bare en antagelse. Hvor er her lækkert herude. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal mene om det. Kunst. Jeg nyder, når der bare er flowkørsel. Det er skønt.
Hvor er han flot. Jeg kan rigtig godt lide, når den lokale kunst er sådan en, der får en til at smile. Nu ser det godt nok sort ud. Det er tid til regntøj. Nu er jeg ved at være tæt på Aarhus, så nu bliver det de små landeveje. De kan nu også noget, selv i regnvejr. Nu er det faktisk ikke sjovt mere. Det regner så voldsomt, at både mit visir og mine briller de er duttet helt til. Nu gælder det om at komme ud af skoven og hen til færgen i et stykke. Rigtig mange tak, fordi du har kigget med og er blevet hængende. Det har været en fantastisk tur. Jeg har nydt det hele. Det håber jeg også, du har. Tak, og vi ses næste gang.